Hvad så der, folkens? Max her, og i dag sidder vi simpelthen og tilbage til Road to Global. Jeg er nemlig blevet unranked i matchmaking, fordi jeg har været på ferie i 3 uger. Jeg har ikke spillet matchmaking i 1½ måned. Som I ved, så kom jeg Global sidste gang. Hold up. Nej, jeg rank op til Global. Og lad os se, hvad rank jeg ender i. Jeg tror ikke på, at jeg ender i Global den her gang. Men nu lad os se, om jeg ender i Lem eller Supreme. Det kommer også an på, om vi vinder det her game. Vi spiller Overpass. Jeg spiller sammen med Bangwick, Magen, Sneko og Parley. Så det skal nok blive grineren. Jeg er begyndt at spille 16-9. Fået en ny kniv og handsker. Så er vi klar eller hvad? Okay. Vi er fuldt klar. Så er der ikke en XT. Jeg snakker bare ind i game, eller hvad? Fordi jeg har samme knap nemlig. Skal vi bare flække B, eller hvad? Ja, vi flækker B. Du er på in-game. Hvad sker vi så in-game, eller hvad? Ej, vi tager en CS. Hvad sker? Jeg flyver først. Gå væk. Jeg kører kort. Jeg kører kort også, ikke? In low, så er det bare. I boostet. Nice. Ind i død. Nice. Nice. Ind til. Jeg vil se. En høj. Sygt, det der. Hold kæft, din lille bolle. Jeg kniver den sidst. Det er 100. Nej. Han kommer ned eller op. Station 2. Nice box. Lad os se efter, om vi lige kan få høvlet den ned. Det er sgu ikke så meget. Jeg spiller ikke særlig tit overpass, så lad os se, hvordan det her kommer. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg er faktisk fint nok at spille 16-9. Som I ved, så har jeg spillet rigtig meget 16-9. Og jeg går meget mellem 4-3 og 16-9. Men jeg spiller ligesom bare det, jeg godt kan lide at spille, så... Lige nu føler jeg virkelig meget at spille for 16-9. Så det er derfor, jeg ligesom spiller det lidt. Det er også meget bedre kvalitet. Så. Fuck med dig. Hvad? Man kunne ikke se, det var mig. Jeg er fuldt ikke noget med ham. Shoken. Trækker på benet nu. Jeg flyver. Den er bare lige for os. Vej der. Kom nu. Jeg har en bagfra. Der er venstre mod. En kommer fra CT. Fuck. Lang sidst. Fuck. Nu er en traktor. Nej, skål. Det er en traktor, ja. Den var ikke. Hallo. Nice. Det er ikke for langt, hvis jeg... Good job at køre 2-0. Jeg har sgu ikke have pushet der, men hvad fanden. På side. Ja. Yeah. Jeg tænker bare skål. I Faxikandi. Free XD. Den var kold. Holy shit. Sidder godt. Double join. Me too. Det gør vi sgu alle sammen ned. Nej. Fuck. Jeg skal bare kille selv. Jeg er flashet ud. Og det er stacket af, eller hvad? En bag. Nice. Død. Bagfra. Jeg er 2 bagfra. 3 sidste. Jeg er 2 lange. Jeg er nægt. Der var en til, op nu. Nej. Hold da vist, venlig. Er der nogen nægt? Ja, det er lige ham. Der er nægt her nu. Okay, fuck det, vi alle sammen fyrer op af. 3 lange og 2 toilet eller et eller andet. Vi skal op her, det er kontrolmiddel sammen. Flash langt ud. Jeg spørger nu. Det var slagt død. Det er langt. Så er det bare op af nu. De er altid 3 B. Han passer på. Jeg fejrer. Oh my. Ja, smule. Alligevel. Fuck, hvor er lige stærk. Pente bare plads. B i side, eller hvad? Over mod ABC. Nej, så er der en dreng. Let's go. Lad os lige få nogle flere runder. Der tog vi mindst. Jeg står på wallbanger der. En på lang med AP. Lad os se ud af stedet. Død P. Nice. En heaven. Oh. Ikke barrels. Ej, han er lavet ud af heaven. Kom, vi løber af der i stedet for. Hurtig af, der er max en af. Han tager let sikkert på, så jeg kører langt. Kør kort. Ja, jeg står og peaker dernede. Fuck, han er klar på alt ham der. Det mener jeg. Han er helt. Han er iskold. Nu står han og holder en lang. Han smug.
Nu du har ingen. Tis kommer samme sted. Yeah. Well played, man. Sådan, man. Lad os lige få den sidste runde der, det kan vi godt. 200 timer på ham, der er DK, der han sidder og snider. Hvem er det? DK, DK har 2 timer. Oh my god, der er en til. Klø ud sammen. Nice. En side, side. Lad være med. Nice. Unknown sidste. Han sidder sikkert tørt. Det jeg bliver nødt til tiden. Sådan, dreng. Godt spillet, mand. Det er vigtigt, det der. Jeg sidder altså bare side her. Jeg flækker ud DK. Jeg vil smukke, så den er ikke sikker. Noget kun. Ja, der er noget kun. Nice. Ja, der er 2 toilet nu. Good job, Tix. B! Jamen altså. Mere, synes jeg. Der er en til. Der er 3. Lad være med at fight ham. Vend ham. En B her. Nej, sidste B. Sygt. Lad nu være med at fight ham. Det var 2 low. Kan jeg nemt lige din ven, han har 1 HP, Mackens. Oh shit. Jeg lå bare bang. No joke. Nej, yeah. Well played, man. Fuck, sådan. Jeg skal bare have op. Jeg kommer midt ind. Jeg smider der. Læg din ved til mig. Syg. Kør ud korten igen, man. Tæk rundt eller et eller andet. Hold jer altså lige. Eller altså, det er altså risk, hvis de kommer hele holdet med tæk. Jeg holder kort. Bare fokuser på langt. Yeah. Yeah. Nice. Er du boost? Ultra mange steps. Incendiary out. Smoke. Like a side. Lager med meget. Sådan, man. Godt spillet, man. Super. Der er ingen, der køfter den her rundt. Ja, de ved jo heller ikke, vi boostede, jo så. Nej, det er det ikke. Jeg er smidt. Åh, noget spørg. Lover jeg. Hvor de er en elev, pas på. Yeah. Der står I nede. Lad være med at fight ham. Der står I nede i tunnelen under. Stakker sig, det bliver en bære, det her. Det er 100. Han er død. No mind. Nej, jeg er ikke. Der er også noget vildt langt. De flasher B. Ja. Vent, en lang. Nice. En halv B. Kør, man. I meget en, meget træk det orange. Ja, jeg kan det ikke. Får det connect. Jeg tror, de kørte de på mobilen. Han piker. Lad være med at pike, der står noget P og piker. Wow, what's up? What? Jeg fatter ikke ham der. Lad os lige tighten den, det kan vi godt. Op lang. Ej. Hvad så? Vi har alle sammen. Så må vi tabe dem. Jeg ved. Nej. Jamen selvfølgelig, jeg synes godt nok, jeg hører det. Oh. Ah. Det er elendigt, mand. Nå, drenge og piger, jeg håber, I nød videoen, selvom vi tabte, men hvad fanden, man kan heller ikke vinde hver gang. I hvert fald, så hvad hedder, hvis I har flere af de her Road to Global, så smid et like, smid en kommentar. Lad os se efter, om jeg vinder næste og sådan noget. Jeg synes, det er fair nok, at jeg kunne selvfølgelig bare tage, du ved, alle de wins, jeg får, men jeg synes, I skal have det legit, altså det der med, I får også. Selvfølgelig, man taber, selvfølgelig gør man det. Det er nederen at tabe det, men jeg håber da på, at vi lige kunne vinde den, altså jeg kunne få et rank igen. Desværre ellers, men i hvert fald, hvis I lader flere af de her videoer, så smid et like, smid en kommentar. Og så ses vi i næste video, ikke? Hej!